For mig var 2013 et år, der medførte mange forandringer i hverdagen. I starten af 2013 havde jeg gået i min nye klasse i omkring et halvt år. Hverdagen for et halvt år siden på dette tidspunkt har set helt anderledes ud, end hvad den gør nu. Når man begynder i gymnasiet, begynder man med automatik også at tænke over sin fremtid. Hvad vil jeg blive, når jeg bliver ældre, og hvad vil jeg gøre med min fremtid? Det er begge to spørgsmål, som jeg ikke har fået svar på endnu. Men jeg er sikker på, at inden jeg afslutter gymnasiet, har jeg fundet svar til netop disse to spørgsmål. Og derved vil jeg også finde ud af, hvad jeg vil bruge en stor del af mit liv på. Dog har hele året ikke handlet sammen med skolebænken. Jeg har været på flere rejser i løbet af 2013 sammen med min familie, hvor vi blandt andet har besøgt Kreta og London i England. Begge rejser er nogle rejser, som jeg aldrig vil glemme, og som altid vil være rigtig gode minder, når jeg tænker tilbage på min familie. Derudover har jeg spillet rigtig meget musik, da jeg er trommeslager. Bandet, som jeg er medlem af, har været ude at spille mange gange i løbet af året, og vi har blandt andet spillet til Aalborgs Musikfestival. Det har været en fantastisk oplevelse at få lov til at optræde foran mange mennesker, og vi håber selvfølgelig, at vi kan gøre det snarest muligt igen. I løbet af det nye år, 2014, håber jeg at kunne opleve en masse. Jeg håber på, at jeg får spillet musik som aldrig før, og derved blive ved med at øge mit talent som musiker. Jeg håber på, at der vil være en masse rejser i løbet af året, som selvfølgelig vil være spændende. Her snakker jeg både om studietur med klassen og familieferie, hvor man har en mere rolig tilgang til ferien. Jeg er sikker på, at 2014 vil blive et år, hvor mange forandringer vil tage sted. Nogle forudsigelige, nogle uforudsigelige, nogle gode og andre dårlige.